har du set Sara? Nej, Jeg har simpelthen let efter hende ude i haven. Ja, nej, det har jeg ikke, men jeg har lagt mærke til, at Lena hun er simpelthen blevet så lang her på det sidste. Hej. Hej Lena. Er det virkelig din tår, der er hernede? Ja. Nå. Det var da utroligt. Men jeg har altså tænkt på, at vi kunne godt lave en lille tryllekunst med dig, fordi at du blev så lang. Så jeg har tænkt på, at vi simpelthen skulle dele dig midt over. Ej, men det ved jeg ikke, om jeg tør. Men jeg synes faktisk, Lena, du er blevet for lang nu. Altså, det er for dyrt i tøj. Så Morten, kan du ikke... Jeg finder lige på rekvisitter. Så du må simpelthen gøre noget. Lena, har man overhovedet følelse i de der fødder, når de er så langt væk? Ja, det tror jeg. Kan du vippe med stortåen? Ja. Nå, nu er jeg klar med nogle rekvisitter her. Jeg tog lige, fordi jeg tænkte, det er jo sådan en slags... Der er nogen, der engang har lavet sådan en tryllekunst med sådan noget her, så jeg tænkte, vi tager lige en tryllestav med, fordi så virker det bedre. Så jeg tænkte, vi simpelthen, nu saver Lena over. Vi saver Lena over. Ja. Hokus pokus filiokus, nu går vi i gang med at save. Ej, men Lena, du er simpelthen nødt til at blive mindre, altså. Jeg er lidt sej. Det er sikkert lige en, som fik i går. Lena, kan du stadigvæk vippe med tæerne? Ja, det tror jeg. Så er vi ikke helt. Det er fint. Så mangler vi det sidste. Er det snart færdig? Ja. Det bliver sgu rart, du bliver så lille igen, Lena. Det bliver også meget billigere i tøj. Så, nu skal jeg lige hjælpe dig med at komme op og sidde. Så. Hej Lena. Hvordan er det ikke at have nogle ben? Hvor ligger det i benene? Nå. Det var det. Ja. Tag armene ud. Hvordan skal jeg komme i Har du ikke skole? stadigvæk armene? Jo. Hvordan du skal komme i skole? Jamen, så må du jo stå på hænder. Du må gå på hænder. De vokser ud igen, benene. Ja. Så. Så har vi da fået. Jeg synes, benene siger noget. Jeg kan mærke mine fødder sover. Sover de? Ja. Nå for søren. De er der ikke mere. Nu snorker de sgu også. Snorker de. Nå, men Lena, det er vi glade for. Det er vi godt. Det er vi glade for. Fint resultat.